Så han er på midterste etage, eller? Ja. Check. Det er så meget en stream sniper, det der. Bon in, drenge. Jeg er oppe, vi er oppe. Men han er på midterste etage, siger. Jeg falder ned. Don't die. Lortestige. Jeg bliver ellers zombier bagpå. Hvad helvede? Vil vi game soda, hvad han er på? Han har stået hippie tøj på. Alright. Jeg med, jeg dør til zombier. Jeg har sygt som conscious. Og brækket ben. Ja, du er død nu. Kine ligger på mig. Ja, men vi kan ikke komme væk endnu. Ja, det finder. Jamen, så kommer du også op med ryggen til. Det må også komme af stream snap, sådan så venter på, vi kommer. Ja. Kommer han op nu? Han kommer lige på en dag. Kom med ryggen til først. Hvad? Han vil skyde. Han er død nu. Ser du, kom op, men du hører ikke efter. Okay. Joey er død. Okay, stiger farlig. Jeg skal lige finde hans liv. Hvor fanden sad han, sådan der det var? Åh, han er... Han havde faktisk droppet ud. Fuck det. Han har smidt en smoke. Han er lige... Men jeg ved ikke, hvad han lavede der. Så havde ventet på, at vi kom tilbage. Jo, ja, det er helt sikkert. Jeg kan vide, om jeg spawner på... Ja, prøv lige at spawne. Jeg kan ikke sige, hvor du spawner han.